Så smukt ser Danmark ud, når der bliver kørt cykelløb. Omgivelserne er noget nær det eneste danske islet på etappen, hvor en britisk, belgisk, hollandsk trio sidder i udbrud ind til 20 km før mål. Derfra skal der cykles 18 km, før der igen bliver åbnet op. Og til sidst dukker der en rød-hvid rytter op. Det er førertrøjen imod Hofland. Det bliver side om side. Og så kommer Kort. Der også Magnus Kort. Magnus Kort forsøger at komme op, men det bliver, tror jeg, det bliver Hofland. Jeg tror, det bliver, ej, det bliver Kort. Magnus Kort vinder sin fjerde etappesejr i løbet. Jeg var nok egentlig positioneret lidt for langt tilbage, men jeg havde gode ben, og jeg tror, da jeg rammer de sidste 100 meter, har jeg stadig lidt at holde op til de to foran, men jeg tror, det er sulten fra, at jeg ikke fik en sejr sidste år, så nu skulle den være der. Også kvinderne var på cyklerne i dag, fordi her omkring Sønderborg bliver der nemlig for første gang kørt PostNord Ladies kriterium. Ved Dybbøl Banke i udkanten af Sønderborg stillede 30 kvinder til start i historiens første PostNord Ladies kriterium. I jagten på første præmiesummen på hele 27.000 kroner stikker fire kvinder afsted efter 30 km. Gruppen kommer sammen til mål, og her er hollænderen Nina Kessler hurtigst. Hun vinder PostNord Ladies kriterium, mens danske Camilla Møllebro Pedersen bliver nummer to.